Hej, skøtte! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til skytte, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video også, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Er der alligevel ikke et budskab i de her videoer, der giver mening for dig, så tjek din maj måned sidste år, fordi det kan være, at budskabet er til dig der. Vi er alle sammen født på det forskellige tidspunkt på et forskelligt årstal, og derfor vil det være forskelligt, hvor vi befinder os i forhold til vores udvikling. Så måske du skal et år tilbage, for at budskabet giver mening for dig. Lad os komme i gang med din læsning, fordi det her det er jo en pragtfuld. Måned. Altså, øh, det mest negative kort, jeg kan finde til dig, det er de fire bager, som handler om, at du er lidt i dit eget hoved, du tænker lidt meget over tingene, og, og du ser måske ikke nødvendigvis de muligheder, som, øh, som åbner sig for dig, øh, fordi du er lidt i din egen fantasiverden. Men det gør ikke noget, fordi at du har nemlig planer, du har visioner om, at der skal ske noget nyt der er altså du er enormt heldig altså det er ligesom om tingene bare kommer til dig fem mønder handler altså om en gevinst det behøver ikke at være en økonomisk gevinst men det er det på det her kort der ser man simpelthen kvinden vinde i en enarmet 20 tyveknyt men jeg ser bare, at dit held er, er på det højeste her i maj måned. Du, du kører med klatten. Det fungerer bare for dig arbejdsmæssigt, og det fungerer bare for dig privat. Din energi er enormt god, og, og du har i øvrigt også 10 mønter, og 10 mønter kommer altså med, med en forbedring rent økonomisk om nye horisonter, der, der venter på dig rent økonomisk. Så det kan, det kan, være forretningsaftaler, som endelig falder på plads og giver et bonus til dig. Det kan være udkast af aktier. Det kan være... Øhm hussalg, økonomisk fremgang i alt almindelighed, hvor du måske havde solgt dit hus til en pris, så viser det sig til, at du kan få en langt bedre pris, end du havde forventet. Det er det, vi taler om her, for at det giver mening. Du er også i en tilstand, hvor du er god til at mærke efter, hvad det er, jeg føler, fire, svær, hvad det er, jeg mærker du er også god til at, øh, at trække stikket i forhold til om, øh, om du skal meditere eller eller i det hele taget bare have noget alene tid noget tid til at passe og pleje dig selv en tur ud i skoven ud og gå en tur Æ, øh, i det hele taget gå nogle ture Æ, vil være vil være godt for dig i hele den her periode og det fornemmer jeg altså i den grad også at du er, øh, at du er god til Æ, du har fået bære ni bære. Ni handler altså om øh, hvad hedder det, om om lykke. Jeg plejer at sige, at når du ser et stjerneskud, så må du ønske og øh, og de ni bærer er et øh, ønskeopfyldende kort. Så hvad er det egentlig du gerne vil opnå her i maj måned for alt er muligt? Ønsker du at sælge din ejendom? Ønsker du et nyt arbejde? Ønsker du at starte uddannelse? Jamen mulighederne er mange, men det er i, i maj måned at tingene fungerer for dig. Altså du har altså du har lykke i i røven, skulle jeg til at sige, og heldet det for sig. Altså bare ind af alle degnene for, for dit vedkommende, det er helt fantastisk. Der er festige begivenheder undervejs, og der er, der, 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 jeg fornemmer altså også, der er meget omkring dans og musik. Altså så se du bare og, og kom, kom ud og, og, og hyg dig. Jeg fornemmer altså også, der er noget omkring et budskab, der er under opsejling du gør der altså en, en opfindelse. Måske du får, får ryddet op derhjemme. Det er, det er i øvrigt øh, Nej. Jo, sværernes øh, page. Sværernes page. Nu skal jeg lige passe på med, hvad jeg siger her. Sværernes page. Så du gør der altså en opfindelse. Øh, og jeg fornemmer altså, at det er i forbindelse med forårsrengøringen. Øh, det kan være forårsrengøringen for din arbejde, det kan være forårsrengøringen derhjemme. Men, øh, men du, du gør der i hvert fald et fund, der er jo noget, du har, har manglet, der er noget, du har let efter i et stykke tid, som nu dukker op for dig i den her øh, oprydningsproces. Og det skaber ikke bare kun glæde for dig, det kommer altså også til at skabe glæde for, din, for dine nærmeste. Øhm, og i det hele taget noget omkring øh, nye familiemedlemmer på, på dyrenes vegne, som måske du har haft overvejelse at, at købe et nyt dyr øh, til øh, til at forøge familien med, det får jeg altså også ind på det kort. Øhm Nye begyndelser på arbejdet. Du har sværenes eller myndernes S og myndernes S kommer med nye begyndelser arbejdsmæssigt, nye arbejdsopgaver. Øh, øh, det, er, det er også en forbedring i øh, i økonomien. Det er øh, det, kan, det kan være øh, et hus Det kan være et nyt arbejde, men, men det korte eller det lange så er det i hvert fald en forandring øh, mod det mod det bedre. Du har også fået mønternes dronning og myndernes dronning hun er for, øh, forhandlingsparat og er klar til at, øh, øh, og, at forhandle øh, sig derhen, hvor hun, hvor hun har brug for at være lønmæssigt. Men det kan også være i forhold til personalegoder, det kan være i forhold til arbejdskontrakter. Øh, jamen, hvis, hvis jeg skal indgå den her aftale, så skal du gøre det her for mig. Men bytte-bytte-købmand er, er virkelig tydeligt på, øh, på, på, det, her, øh, på det her kort du har altså også kortet the high priestess og the high priestess handler eller taler til vores intuition det taler til vores mavefornemmelse så hvad er det du mærker lige nu hvad er det du føler og husker du at, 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 at give dig den plads som du har har behov for lytter du egentlig til din intuition for den er enormt skærk, den er enormt stærk her i maj måned, øhm, det er det, er ligesom, øh, det er ligesom om at, at de øh, de situationer du står for og særligt de udfordringer du står i, øh, der har du en klar fornemmelse. Mm -mm, det her det føles helt forkert eller øh, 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 på vej på arbejde. Øh, kan, Kører du en anden vej, end du, end du plejer? Fordi, fordi det får du lige pludselig lyst til. Ikke fordi du plejer at gøre det, men for, det får du bare lige pludselig lyst til. Øh, og så viser det sig til, at du har undgået en ulykke. Jamen, altså, øh, øh, sådan nogle ting. For jeg fornemmer virkelig, at det, øh, universet taler så kraftigt til dig lige nu. Men det handler også rigtig meget om din selvreflektion. Øh, øh, kigger du dig selv i spejlet, og får du mærket efter... Hvordan, øh, hvordan dine energier de er. Øh, du har fået det sidste kort, det er the judgment, og judgment det handler om retfærdighed. Det handler om at skabe balance og, og ligevægt. Øh, og, øh, og det handler om at, at, at trives. Så hvis du har, har gjort u, blevet gjort uret, hvis du er blevet slæbt i, i retten, hvis der er nogle nye, nye, nye juridiske dokumenter, hvis ellers jeg kan få ordene over min tunge. Øh, så kommer der altså en afgørelse til din fordel her i maj måned. Øh, hvor, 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 hvor endelig kan du slippe de bekymringer, som der har været. Og nu kan du sejre. Og der er virkelig sejr øh, for, øh, for skytten her i, øh, i maj måned. Øh, jeg har trukket to englekort til dig. Og du har fået slap af og nyd det. Så øh, øh, husk at trække stikket. Husk at øh, smid dig i lænestolen, eller gå ned øh, sammen med børnene og, øh, og købe en, en is og bare nyd at være. og være. Øh, og så har du fået kortet kærligheden vinder. Så husk at elske dig selv. Husk at elske din næste. Husk at være blid og god ved dig selv. Og så har du fået kortet øh, balance. Så der er altså ved at komme balance i dit liv, der er ved at komme balance ind i dig. Og, og, og i maj måned, der, der opnår du altså en, en større selvstændighed og en, og en større rummelighed for, for alt, hvad der ligesom sker i din din vej her i, i maj måned. Det aller sidste kort jeg har til dig, det er kortet partnership. så der er altså også fokus på partnerskaber. Uanset om vi taler partnerskaber i forbindelse med forhold eller arbejdsrelationer eller øh, hvad hedder det venskaber, men der er altså der, der er virkelig fokus på, at du skal følges med, med, med andre, at, at det her du er ikke alene og at, øh, at der er nogen, der støtter og hjælper dig i den proces, som du gennemgår her i maj måned. Tusind tak, fordi du kiggede med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Så tak for det. Også selvom jeg ikke nødvendigvis når at få svaret. Øh, hvad hedder det? Øh, klik ned i hjørnet på abonner, så får du nemlig en besked hver eneste gang, jeg uploader en ny video, og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det dejligt? Hej hej!